I dag så er det første dag, jeg optager. Jeg kan spille Call of Duty Black Ops 2 Zombies. Jeg spiller survival i town. Så lad os komme i gang. Start match. Nu må jeg endelig sige til dem, hvis det her det bliver for langt, men ja. Så det kommer til at ske. Jeg tænker mig at vise det her i starten. Men bare roligt, hvis I ikke synes det er fint, så skal du nok være med det. Det kommer jeg med til bagefter. Så for satan, så er jeg ret en skud. Så starter den igen. Ja, sådan. Går den ud igen og igen og igen og starter igen og igen og igen. Ikke noget, men ligesom om man lavede smidsbud ud af det der billede der. Sådan. Undskyld. Lad os så komme i gang. Siger jeg, fedt. Jeg har spillet det her før, og så jeg må ikke tro, at jeg er helt fuldstændig ny til det her. Så der er en chance med, at jeg står og siger, ej, hvor er det noob. Den chance får jeg sgu ikke her. Og for sent da. Fuck. Jeg laver godt, at jeg lige frem nemmere. When I set fire. What er det for en boks deroppe? Nej, nu skal jeg til at åbne det derovre. Jeg synes, det er fuck. Der er masser af point til mig alligevel. Jeg skal godt gøre det. Giv det igennem den der. Yeah. Sådan kan det jo ske. Hvad fanden er det, de zombie hen? Jeg skal have nogle pranks, der går op i den fucking boks. Hello. Butte. Og der har du. Det er sidst. Hvad var det? Ja, sådan. Næste runde. Det er så med til mig. Så jeg får at dø. Ja. Det er da også bare fedt. Jeg er inspireret på, hvordan det må være, hvis det var sådan, at de her computermænd rent faktisk havde et liv. Hvordan tror jeg mig så, de ville være? Ja, jeg tænkte lige lidt over det. Og jeg ville fandme synes, det var noget, der skulle dø konstant. Det er bare min mening. Jeg ved ikke med jer. Ja, fred med dig. Der er en, der gerne dø der. Jamen, lamt meget. Du skræmmer alle gæsterne væk til baren. Nej, fuck. Ja. En af mine venner spiller. Og det var da ret hurtigt. Jeg tror, jeg købte noget i boksen, mand. Hvorfor ikke? Ja. Så skulle jeg skal hurtigt gøre noget en gang her. Sådan. Så rundt der er fandme ikke meget. Jeg skal gøre det på næste gang. Nå, jeg har tænkt mig om 2 spillere. 4 omgange. Se hvor langt det bliver. Ja. Og som sagt, hvis I synes der er noget i vejen, så må I endelig sige det nede i kommentarerne. For jeg vil meget, meget gerne vide, hvis der er noget, som I synes, der ikke er i orden. Så hvis min computer er for langsom. Jeg kan nok ikke gøre noget ved lige forløbig, fordi jeg lige har fået den. Ellers hvis I synes, jeg er dårlig til at spille. Hvis I synes, jeg er dårlig til at spille, så endelig sig det, så skal jeg nok gøre noget bedre. Men inden I siger det, så siger I nok helt, hvad det er, jeg gør dårligt. Bare for at være på sikker side her.
Oh, fuck. Vel. Farvel. Jo. Du skal kraftedeme ikke sige mig imod, du. Du skal fandme ikke sige mig imod. Nå, det var hurtigt. Hvor er resten af disse motherfuckers? Nu har gået det bare den der gang. Ah! Nå, den er speed cola den. Jeg tænkte lige, what the fuck var det? Se de tvillinger! Hvad er det nu, du? Nogle tvillinger, så ligger der dør. Ja. Det er sjovt ud. Nå, never mind that. Det er bare råd til den fucking boks derinde. Nu skal det bande. Nå, er vi nu, der er en granat herinde, ikke også? Jo. Jeg ved ikke. Jeg ved. Hvad? Nej! Jeg runder. Fuck, ud af det her, mand. Jeg er også dig. Nej, jeg kan ikke købe noget nu. Jeg runder. That's what I'm talking. Ja. Max ammo. Jeg håber, I hørte det der. Det er min lillebror, der sidder ovenpå og skriger. I må undskylde, hvis jeg hørte det. Ja, aber sådan. Jeg har lige fundet ud af i går, hvordan det var med at smide de aber. Det er lidt dumt. I forstår, hvad jeg mener. Forhåbentlig. Nej. Jo. Ej, nu kommer der ild i hende, skider ikke dig finde. For løg. Løg fedt og fræk. Fuck, jeg så jeg ikke. You don't. Fuck. Så kom der fandme gang ind her, hva'? Fuck, jeg døde ikke af det der lort. What the heck? Hvordan hacker du lige? Hold kæft. Jeg tror zombierne bruger zombie-hack. Men jeg tror også, de hacker. Det er ham, der hacker dem. Det der. Nej, måske var bare tæt nok på. Hacker. Se, han hacker! Han er en fucking hacker. Det der. Han hacker. Først nu gider han dø. Han der hacker ikke. Han er god. Jeg er cool, bro. Cool, bro. Ja. Jeg vil over at smide en abe lige med. Yeah, baby. Lad os se, hvor længe den her holder, indtil nu skifter den ud, fordi den skader nok. Jeg render. Fuck, hvad var det lige på nu? Ja. Double points. Sidder over camper i et hjørne. Det er camper i et hjørne. Du sidder lige med. Bang. Der er det blevet vel. Det er da ikke godt. Ja, jeg kan høre dig, fordi jeg fucking surround sound på. Hvad du gør ved det? Dø. Det kan du gøre ved det, ja. Fuck dig. Fuck. Fuck. Ja. Det virkede. Dø med knife. Dø med knife. Dø med knife, fuck. Au. Dø med knife. Insta-kill! Fuck. Ja, fuck dig. Fuck dig. Så er det liv igen, du.
bare genbruge alle ammunition, jeg har som en kniv her. Hvad bliver med i det der? Kaboom! I like the kaboom! Hvad får du godt her? Ej, jeg vil have aben, du. Fuck nej, det er aben. Det får du lortemusik, så spiller du over, mand. Hold kæft. Hold kæft, ja. Jeg snakker til dig, ja. Jeg snakker til dig, du skal også holde kæft. Du, man dør nok ikke, hva'? Hold da op, du er da stedig. Så bruger den her sted, for jeg tror, at kniven skader nok. Nej, ikke den der skader nok, jeg skulle til at dræbe den nu. Fuck. Nu er fuck, fordi jeg føler, at jeg bliver inde for længe, mand. Nå jo. Ja. Jeg skulle gå længere mere ud. Fanden. Jeg tror gerne, at vi tager mig. Ja. Vi skal sige sidste ord stemmer, hva'? 5 runder. Jeg har klaret bedre. Ja. Jeg tror igen. Yeah. Jeg er faktisk ikke med på så mange gange. Jeg tror, at jeg prøver den her runde, så jeg runde, mens jeg dør der. Ja. Yeah. Så dør der, så... Så dør her. Ja, nej. Okay, jeg kommer til at bare lidt mærkeligt. Okay. Jeg stopper, når jeg stopper, okay? Jeg kan ikke forklare det nu, for det går bare til at lyde mærkeligt, og så begynder jeg at hade mig, og så bliver jeg rigtig ked af det. Ja. Græder aldrig! Bedre så ikke. Hvor er de zombier henne? Jeg skal finde dem. Where are you bitches? Yeah, hun vil gerne lege med mig. Hvad skulle du lege med døden i stedet for? Jeg ved ikke, hvordan jeg bare bruger en pistol overhovedet, på grund af knife ham hele tiden. Eller jeg vil gøre det sgu ikke ligefrem nemmere at spille det her. Nej, nu kan vi lige en fisk. Se. Minimal skade. Nej. Var der ikke minimal skade overhovedet? Jeg ved, om hvis der er i til mig. Men jeg så også eksploderer, hvis jeg dræber. Hvis jeg er fat i mig. Det kan være 4 stykker egentlig. Men så bliver jeg mærkelig, så... Jeg tror ikke, det sker med mig, for jeg er ikke så mærkelig som zombierne. Det håber jeg i hvert fald ikke, jeg er. Boksen er væk. Fuck. Ja, boksen. Deroppe. Nogle gange hader jeg bare, hvordan den boks bare kan forsvinde fra en side til den anden side konstant. Det er virkelig irriterende. Jeg når det skam. Nok. Jeg dræber dig. Hvad vil du gøre ved det? Prøv at dræbe mig sikkert. Se om det hjælper, for det gør det ikke. Det ved jeg selvfølgelig ikke noget om det, om det så skal hjælpe, han dræber mig. Det gør det sikkert. Hold kæft. Jeg hører dig. Hjælp du fra? Nej. Ja, det er da ikke det. Jeg kan godt høre den, men jeg ved ikke, hvor den er. Fordi zombie larmer så meget. Det er du. Fuck, så skal jeg næsten chok, mand. Fuck. Som sagt før, jeg må meget undskyld, hvis der er noget, der er dårligt her. Hvis vi er dårlige, endelig sig det. Så skal jeg prøve at se, hvad jeg kan gøre ved det. Men den er simpelthen... Og ja, det kan godt være, at jeg måske puster for meget min mic. Og det skal jeg prøve at gøre noget ved. Hvis det generer jeg for meget. Ja!
fuck. Shit. Party heroppe, hva'? Zombie party. Jeg dør nu for helvede. Ja, så slow. Foxy. Oh yeah, that's what I'm talking about, bitch! Oh fuck, hvorfor løber jeg ikke? Jeg troede det med fucking max. Well, never mind. Bunder mig lige. Tror jeg køber det. Vent lidt, du skal. Jeg er reddet fra hullet, det har det ikke. Jeg burde komme til. Nej. Jeg må lige undskylde, hvis jeg ikke taler så meget. Det er fordi, jeg er meget koncentreret lige nu. Jeg ved ikke hvorfor. Det var bare at tale, når jeg er koncentreret. Selvom folk spørger mig om noget. Fuck af med dig, du. Skal jeg stå og udlægge mit fine håndværk? Skal jeg da gøre mit fine håndværk? Selvom du ikke gjorde noget. Det skal du fandme heller ikke. Du gør heller ikke noget, men det skal du ikke. Du ødelægger mit fine håndværk. Gjorde du vel? Det skal du ud af mig. Hør dig. Du er ødelægger mit fine håndværk, har du det? Ja. Tror jeg, de har. Nu kommer en vrede håb af zombier. Vi kræver os. Hvem har ødelagt mit fine håndværk? Hvem var det? Hvis jeg finder ud af hvem det er, dræber jeg ham. Det er sikkert allerede gjort. Jeg hader alle folk ødelægger mit håndværk. Sweet. Nu glemte jeg så købe den der. There we go. Du spiller rigtig dårlig musik. Dø. Killing. Jeg har allerede forstået, hvorfor zombier laver sådan nogle mærkelige stønnelyde. Er det fordi de er døde, eller hvad? Ja, selvfølgelig er de døde, ja. Men er det fordi, altså, de laver sådan nogle mærkelige lyde. Altså, de er jo mennesker i det hele taget, men de er bare styret. Jeg tænker bare sådan, at de må være styret af en virus, altså. Jeg tænker sådan, at det må være nederen af zombie, for de styrer dig selv. Du vil bare styre et eller andet. Parasit eller en virus eller noget, der sidder på din hjerne og har kontrol over dig. Altså, så det må være forfærdeligt at være en zombie, altså, så folk skal skyde på dig og sådan noget. Og dræbe dine venner og din familie, altså, hvis de er så zombier. Nu skulle der være helt vildt forfærdeligt. Nå, det var min teori om zombier, at de faktisk bare er mennesker, der bare bliver overtaget af en eller anden gusten virus. Jeg skal købe speed cola her. Jeg får noget ramme. Nå, fordi jeg fucking noob! Nej. Jeg vil ramme mig selv, fedt. Hvorfor har jeg dobbelt pistol? Hvad er det? De er meget brugsomme. De er faktisk ret gode, de her. Den kan jeg bruge til at undgå at dø så hurtigt. Jeg håber, de når til det større tal af runder. Og nu skal jeg se lige ud, at jeg ikke kender camper-type, men det er simpelthen fordi, jeg så kommer så faktisk lidt bange nogle gange. Og de giver meget store jumpscares nogle gange, nemlig, så jeg kan ikke lide at være så tæt på dem hele tiden. Han er kommet lidt for tæt på. Ja, jeg tænker mig godt. Hvad fanden var det? Er der noget med håndværk? Der er nogen med håndværk, vel? Håndværk du har. Hey! Slår ikke på folk, der spørger dig pænt om noget.
Nogen har ødelagt mit fucking håndværk igen. Det var sikkert dig. Var ikke? Din fucking idiot. Nu skal du bander. Jeg bliver så sur, der fucking ødelægge mit fucking håndværk. Det gør jeg altså. Det passer. Så jeg lyver. Jeg lyver sgu da ikke. Du skal ikke ødelægge mit håndværk. Undskyld. Flipper lidt ud der. Nu er jeg i gang. Nej, det kan man til sidst. Det kan man til sidste der. Må jeg selv gætte, hvad det er? Du ødelægger ikke bare det håndværk, gjorde det vel. Fuck dig, motherfucker. Det kan man faktisk sidst. Yeah, baby. Jeg kan punch den her. Maximo. Maximo, du me. Når de falder på stribe. Undskyld. Og hvis I ikke kender sangen, så er det altså sangen, der hedder Jutlandia af Kim Larsen. Ah! Fuck, jeg kan ikke længere intrikeret, så jeg ikke. Okay. Jeg skal ned og pakke punche. Der. Der. Hjælp! Hjælp! Jeg er bange. Nå, det er jeg faktisk ikke. De har ødelagt mit håndværk! De har ødelagt mit flotte håndværk! Hvordan kan det være så utaknemmelig, bitch? Hvordan kan det være så utaknemmelig over for mit fucking håndværk? Utaknemmelig skarn! Jeg hader folk, der ødelægger mit håndværk. Hvad? Fuck. Den er fucking back of punchet! What the fuck? What the fuck? Væk. Nu er det mit håndværk. Jeg er rigtig ked af det. Jeg har godt følelser. Så kan jeg finde ud af det. Endnu. Det er fordi zombie ikke finder ud af det. Ja. Jeg er gun, så er jeg ikke bange for at bruge dem. Jeg synes min ammo counter går lidt langsomt dernede. Jeg gider der. Nej. 7 runder. What the fuck? Det var sgu da ikke ret meget mere end det andet, du. Jeg synes, du strammer det længere, det der, mand. Hvordan fuck kan jeg komme til de 7 runder? Hold da kæft, mand. Hvordan kan det være så lang tid, når jeg kun har fucking 7 runder? Jeg spiller ikke engang mere for jer, drenge. Og piger. Så skrider jeg. Nej, jeg skrider ikke. Jeg spiller bare videoen. Og altså, inden jeg slutter videoen, så kan vi fortælle en ting. Det fortæller jeg ikke nu, for jeg slutter videoen nu. Og nu ved jeg godt, at mit navn er lidt mærkeligt, for jeg skifter mit navn senere. Bare rolig. I næste video, så ser jeg nok mit navn skiftet. Det lover jeg. Gør jeg? Jeg lover det. Du skal ikke begynde at sige, at jeg lyver igen. Okay. Halløj. Den er stadig deroppe. Nej. Stadig deroppe. Det overgår jeg virkelig ikke. Hvor kan jeg blive fucking points på den her lortedør? Jeg kan bruge refleks med gun. Yeah! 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 Du brænder ikke, så jeg bruger ikke en gun på dig. Yeah! Så kan du blive håndværk igen. Eller flere lande? Nej, det er der ikke. Hvor er jeg? Okay, der er jeg. Huset er fuldstændig ustyrlig. Jeg ved ikke, håndværk. Jeg tror, det er der så ud af mit håndværk der.
Biatch. Og det tager 2 steps ind i døren, og der er runde 2. Runde 3 steps, runde 4 steps, og runde 100 steps. Det er fandme så gode våben, hvis du kan overleve det. To fucking rayguns i MK2. Og jeg kan tro, det betyder, at der pækker punchet. Ja. Og pækker punch, det er nogle opgraderinger til dine våben, så det bliver bedre, hvis ikke du allerede vidste det. Morty. Der var du. Gå væk. Der var der en. Ikke helt. Jeg blev syg. Så nogle piller. Gå til læge. Det vil du i hvert fald. Til lægen med dig. Og til lægen med... Au! Du skal i hvert fald til lægen, du. Ja, du kan ikke se, hvor du rammer. Du skal i hvert fald til lægen. Jeg tror, du skal... Der var lige der lige før. Jeg tror, at du skal til en doktor og se, om du kan få tredjegradsforbrænding. Det vil synes, du er ret bleg. Blegfæs. Undskyld. Noget findes altså. Hippe den der, du. Nu kæft. Hvor den dog larmer, mand. Og den larmer ikke, den bare ser en øre på. Det er der sådan noget med, det er countrymusik. Ja, dø. Hvor var du nu, han væk? Kom, han er der stadig. Fine håndværk. Yeah. Undskyld. Håndværk. Undskyld. Der starter den igen. Du ødelægger mit håndværk! Fuck, det var... Ja! Jeg tror, de er døde derinde. What? Excuse me? Kan jeg gå ud af min håndværk, når jeg står og kigger på det, du? Ved du, det godt er ulovligt? Jeg tror, det er gammelt ødelægge min håndværk. Yes! Ja, fucking insta-kill, mand. Dø, motherfucker. Die, motherfucker. Ødelægge min håndværk igen. Det er det ikke. Jeg hader folk med håndværk. Og jeg gentager mig selv rigtig mange gange på det her. Fordi det er virkelig noget, jeg hader, når folk udlægger mine ting. Jeg vil nok lade mig gentage mig flere gange. Lover? Jeg lover. På lillefinger af jer. Yeah! Sådan. Lad mig larm så meget. Du skal behøve at råbe, jeg kan godt høre dig. Vel? Det er til helvede. Spar mig 2 på den her. Jeg er forhåbentlig ikke utilfreds med nogen af jer, vel? Godt. Break on time. Ja, jeg skal Regan. Jeg kan bare opgradere den. Er der ikke flere? Jeg får den jo rundt, ikke startet nu. Fuck. What? Hvor købte jeg ikke den der, mand? Nej, for helvede da. For helvede. Det er sådan noget, jeg hader. Sådan noget, jeg hader. Jeg hader det virkelig. Jeg hader det. Fuck. Nej. God. For helvede da.
Nå, det var alt. Nå. Og det ting, som jeg lovede jer, som jeg lovede at sige til jer. Det er en fyr, der går i min klasse. Han er på YouTube, og han hedder Skylord PvP. Og så et eller andet noget. I kan jo nok finde ham, og jeg tror nok, jeg bliver meget glad, hvis du skabte til ham. Og ja, det var det for den gang. Vi ses!